Nick Carola Hornig, Birte Sitsch og styrmanden Sylvia Rose. Og så her til videre til Kina. Medal d'argent. The silver medalist, China. Jianghua Jiang. Yadong-hu. Xiao Yang. Xu Yingzhu. Og Ronghua Li, den lille styrmand, 1,52 meter, 43 kilo. Det er jo Kinas første medalje i tung kvinderoning. Så det er rohistorie for den kinesiske folkerepublik. Og så til den rumænske bronzevinderbåd, Majora Trasca. Lidt skuffelse, synes jeg, lige man kan ane i billedet i ansigterne på de rumænske. Vi se bare der, hængemule. Veronica Nicola, Hertha Anitas. Der er ingen tvivl om, de havde regnet med mindst sølv. Donia Lilian Balan. Og styrmanden Ekaterina Wantia. Nej, skuffelse i den rumænske båd over det blev, men jeg vil gerne sætte kun i citationstegn, når jeg siger kun